Hvad så alle sammen? Velkommen til min kanal. I dag skal vi lave crossbar challenge med Hashim. Og jeg har fået Hyper Venom sko. Bam! Okay, jeg starter den her gang. Jeg hedder så Hashim Rasul, og det er mig. Ja, jeg hedder Ali Hanif. Og det er Ali. Kender mig godt. Så lad os starte. Han rammer desværre. Ikke. Det var det lorteste. Det er så Ali. Han rammer desværre ikke. Det er så meget synd. Må jeg lige få en optur? Nej tak. Jeg slog i foden. Det er synd. Men bro, jeg hedder... Jeg får lige en omtur. Nej bro. Fordi jeg har lige fået Bro, slået bare mit sko. kom. Bro, bare kom. Hvor er stregen? Hvor er den? Han er her. Hashim er ordentligt sød, det er derfor han giver mig en omtur. Kom Ali, kom Ali. Det var da meget tæt på, men han rammer ikke. Jeg hører Søren. Find mit skills. Hell no, skal vi vise jer noget? Okay, vi starter lige over. Så vi kan se, så er det mig, der skal skyde. Og jeg håber, jeg rammer. Så kom. Så er det Ali. Hvad? Nå da. Jeg skal lige filme. Ali skal lige have den. Ja, men jeg skal lige stille den her. Ja, det var Hashim Rasuls tur. Det er fandme hårdt, det her. Vil du have en omtur? Ja, tak. Kom så skynd dig, videoen er lang nu. Eller faktisk den kort nu. Men nej. Her. Du skal have kamera. Det er 1, 2, 3. Jeg ramte stadig ikke. Det er en iPhone 6. Så jeg ved det ikke. Det er en iPhone 6. Jeg kalder dem altid bananer. Fordi jeg ser en abe. Kom nu. Det var jeg. Kom nu. Undskyld. Ui. Der er jeg omtur. Nej. Omtur. Nej. Du Jeg smadrer jer, for jeg hader dig. Du får bare også en omtur. Kom. Okay, kom. Hvor er? Den er lige her, bro. Skal jeg lige filme den? Bro, Ja, den kom. er Den er lige der. Den er lige der. Den der black ting. Blacky. Vi ser lige, om Ali han rammer. Det gør han så ikke. Undskyld, folkens. Der er en, der hader dig. Smadrer dig. Hader dig. Han får også en omtur. Fordi jeg er virkelig sød. Ja. Så er det sådan, vi klarer den. Sådan, vi laver damer. Vi spiser bananer. Ja. Hele dagen. Det er min kage. Ja. Omtur. Skynd dig lidt, bro. Vi er venner. Bedste venner. Men jeg har mange bedste venner. Så jeg zoomer lidt ind. Hvordan zoomer man ind? Jeg skal zoome ind. Og lad os se, om Hashim Rasul rammer. Han rammer. Ikke. Nu er det min tur. Kom så, lad os skynde os. Videoen er ikke så lang. Eller det bliver lang snart. Vi spiller til 1. Ja, her. Folkens, vi spiller til 1. Ja, fordi videoen... Og undskyld, jeg ikke ramte. Nej, vi spiller... Men jeg skal nok ramme. Så vi spiller stadig til 3. Det har han lige sagt. Det er fint. Så vi begynder nu. Han er bare i gang med at finde stregen. Så begynder vi. Det var da meget tæt på. Ikke omtur, siger Ali. Det er fint nok. Jo. Ikke omtur. Fordi jeg
Hashim får en omtur. Her, bro. Jeg var lige ved at skyde bolden. Men det her, det er en iPhone 6, vi filmer med. Jeg får snart et nyt kamera, og så er det Hashim Rasul-tur. Kom så! Damn! Men undskyld for, at jeg laver en brud. Men det er altså ikke min skyld. Nu lugter det kraftedeme. Ja, man, kom! Videoen er 5 minutter for lang. Det er lige meget. Nu kommer der gangsters. Mabu chokolade. Han hedder der Mabu. Det kan godt være, at de ikke gider. Kan du? Hvis jeg rammer, så er jeg klar. Optur! Der er en optur. Det kan jeg godt låne. Hashim, du får ikke en omtur. Jo, man, jeg skal have en omtur. Jeg slog min fod, der er skud. Det er lige meget. Det er ikke lige meget. Hell no. Du skudt jo. No. Ali, du må ikke skyde. Jo, jeg må. Jeg gør, hvad jeg har lyst til. Ali. Det her er stregen her. Du filmer ordentligt, ikke? Ja. Godt. Hvad ser vi? Men du får ikke omtur, jeg slår min fod. Okay, Ali, han ikke skyder. Hashim er iskold det op. Hashim er iskold det op, for han ikke får omtur. Hallo, film den anden vej. De må ikke være med. Godt. Ej! Det var da helt på. Ali løber. Han får snart bolden. Han har fået den. Vi kalder ham Mabu. Kalder de ham Mabu? Ja, her. Kender du ham? Ja. Så spørg om han må være med. Eller han skal være med. Skal vi også stoppe lige videoen? Kom med! Så det er til 1 nu, fordi den er lang nu. Ja, Kom, skyd! Det her stregen er. Det er Hashim. Skal vi spørge dem, om de vil være med? Efter den her. Jo. Okay, hurtigt spil mig bolden. Det er mig. Den, der hele tiden er tættest på, vinder. Og det er altid mig. Jeg har været tættest på. Stregen lige der. Hold kamera. I believe I can fly. Alle taler sammen. Ja. Det kommer fra Landstue. Jeg vinder. Det vil jeg sige. Ali vandt. Det var så meget ærgerligt. Jeg tabte. Nej. Vi ses.